Velkommen til ugens profil. I denne uge har jeg fået fat i den unge midtstopper, Dan Jackson. Velkommen til. Tak skal du have. Vi vil stille dig nogle spørgsmål. Er du frisk på det? Det er jeg i hvert fald. Skal vi bare starte? Lad os gøre det. Hvad kan du fortælle os om dig selv? Jamen, jeg hedder John Jatte. Jeg er 19 år gammel, kommer fra Lemvig. Lige flyttet til Silkeborg. Så ja. Hvornår begyndte du at tage din fodbold seriøst? Det gjorde jeg i en tidlig alder. Jeg begyndte at tage min fodbold seriøst, da jeg skiftede til Midtjylland som 12-årig. Der begyndte jeg at blive meget seriøs med min fodbold. Nu kommer du fra Lemvig og spiller i Midtjylland. Hvordan hang det sådan sammen? Det var svært. Jeg skulle flytte hjemmefra i en tidlig alder. Jeg flyttede hjemmefra som 12-årig. Fik en plejefamilie i Midtjylland. Hvor jeg så boede der og skulle træne. Jeg så min familie en gang i ugen. Det var de hårde omkostninger, der var i det, men det var lærerigt. Altså, nu står jeg her i dag, altså, hvor jeg bare kan klare mig selv, hvor enten jeg så kommer hen i verden. Så ja. Nu er du her i Silkeborg, og du spiller i Young Boys FD. Ja. Har du fået et arbejde eller noget for tiden til at gå med, når du ikke spiller fodbold? Jamen, her i Young Boys FD, der har jeg fået den gode mulighed, at der er også noget, der hedder Young Business i Young Boys FD, hvor man kan få lov til at arbejde, imens man spiller fodbold her. Så det er det, jeg laver. Hvad laver du så, når du er på arbejde? Hvad er din titel, hvis man kan sige det sådan? I Young Boys Business, der har jeg fået muligheden for at kunne være videomand, Instagrammand, så YouTube-manden også. Laver lidt interviews med folk. Så ja, det er en stilling, jeg har fået. Nu er du flyttet her til Silkeborg. Ja. Hvad er dit indtryk af byen indtil videre, og har du haft nogle gode oplevelser? Ja, det har jeg. Drengene har taget godt imod mig, mine nye holdkammerater. Så vi har været ude på caféer, ude at mærke byen. Livet her i Silkeborg, så det har været meget positivt indtil videre. Tusind tak skal du have, John. Selv tak.